Velkommen til endnu en episode af Napoleon Total War. Mens vi giver turen videre her til franskmændene, og vi får flyttet lidt på nogle af de agenter, jeg har sat op til at gå forskellige steder hen, så besejrede vi jo franskmændene sidste gang nede ved Dresden, så er det spændende på at se, hvad der sker nu i det franskmændene rykker soldater frem og tilbage her. Okay. Så rykker de lidt tættere på Dresden i hvert fald. Der kommer der en lille gruppe mænd også. Og en her, der rykker derover. Og vi har nu 4 full stacks armies næsten stående. Oppe ved Dresden. Det er i hvert fald ikke helt godt. Der var en fransk flåde. Der kommer der en gentleman op i vores college og prøver at raide. Stjæle teknologier. Der går der rundt og raider lidt. Herover har vi så østrigerne. Hvad er de ude på? De er efter dem herover. Okay, de er altså ude efter ottomanerne. Jeg ved ikke helt, hvad østrigerne har tænkt sig. Det er så hernede af. Okay, jamen, så kan vi lige snuppe ham. Vi har en agent, der er blevet detektet hernede. Og der må han gerne stå, se om vi kan infiltrere Kessel. Operahuset i Warsaw er blevet angrebet, så må vi hellere stille nogle folk herop for at tjekke, om vi kan se, om der er den her spion, han er her. Hernede skulle vi lige skille os af med de her revolutionære her, og det kan vi hurtigt gøre ved at lige at tage den her army, angribe herud. Auto-resolve den, og selvfølgelig kan 240 mand slå 185 af vores ihjel, selvfølgelig. Især når vi har så mange mænd, det kan jeg sagtens se. Jeg gad altså ikke at kæmpe den der. Så vi stiller os der, så tager vi flåden, sejler ind i Burgas, reparerer det hele. Så venter vi der en tur. Vi lader soldaterne stå i havnen, fordi at de skal altså lige replenish lidt. Og de folk, der nu står i Istanbul er ren milits, kun for lige at få deres religion og andre ting på plads. Hvad har vi her, vi kan flytte på? Inden for rækkevidde er reinforcements, og han er ikke. Okay, og herover har vi altså også 4. Der er 4 full stacks. Dominic Van Damme, så Nicolas Charles Bassett her, og en Edmond Legouc. Eugene Casimir. Okay, så det vi skal nu, som jeg kan se det, så vil jeg gerne lige udskifte nogle soldater her. Jeg vil gerne have noget artilleri og nogle bomber ind i den her. Fordi at hvis vi skal vinde den her, så tror jeg, at vi skal gøre det med artilleri. Fordi han har lige så meget. Så det vi gør nu, det er, at vi tager den her agent, der er her. Det kan I godt. Hvad kan du? Du kan infiltrere dem med 50% chance. Det var ikke så meget. Kan vi sabotere ham her? 66% chance. Lad os prøve det. Agent detected. Og der er blevet saboteret herovre også. Den er så i gang med at blive repareret, så det forstår jeg ikke, hvorfor du påstår, at den er blevet saboteret. Workers on Strike on Brandenburg. Det burde de så ikke være mere, fordi at nu har vi de her soldater her. Så, men vi kunne jo selvfølgelig godt lige... hvad har vi herinde nu? Ja, skal vi lige smække nogle flere mænd op?
To af dem. Bare for at få lidt mere forskelligt i hæren. Herover har vi så den her army nu fra København af. Vi har sat ind. Og jeg tror ikke, vi behøver at sætte dem ind i Mecklenburg. Det vi kan gøre, det er, at vi kan gå herned og angribe der. Det tror jeg faktisk ikke er nogen dum idé. Herover lader det ikke til, at han har så meget. Det kan jeg selvfølgelig sige, uden at vide det. Så vi tager den her agent, og så går vi her den her vej. Så scouter vi lige herover. Han har altså forholdsvis meget stående her. Hvad har han der? Ah, ikke... Han kan samle en hel her, hvis han vil. Det tror jeg godt, vi kan slå tilbage fra Hannover af. Men så tager vi altså... undskyld mig. Den her med Svend Poulsen. Og angriber hernede. Og hvis vi bevæger os ned igennem Tyskland her. Og herover. Vi lige akkurat nå ham. Ja. Lad os tage den. Okay, så lad os se her. Hvad har vi med at gøre? Vi har i hvert fald en højderyg heroppe, vi kan stille os på med alle vores kanoner. Så det synes jeg bare, vi skal gøre lige der. Vi rykker lidt frem. Så har vi de her peanutsbomber der. Og alle vores infanterister. På den linje der. Og lad os lige se på de her. Jeg synes, det er længe siden, vi har kigget på de norske fusilers, hvordan de ser ud i dansk tøj her. Jeg har selvfølgelig blot på, fordi at de er fra Norge, men de ser ikke helt skidt ud. Det er okay. Og de bærer de danske, fordi at Norge på det her tidspunkt jo var dansk. Så har vi de her jægers her, vi kan stille herover. Udmærket. Lad os bare gøre sådan her. Og så rykker vi herop. Så tager vi alt det her. Hvis vi kan få lov. Infanteristerne her fremad. Spoler lidt. Der er ingen grund til, at vi bruger alt for meget tid på det. Så kan vi gøre sådan her. Gruppe 2 der. Lad os lige få den her med herover også. Hvad er de? Er de allerede? Oh, nej, Impicurus. Okay. Lad os bare rykke alle vores kanoner herop. De her artilleripiat her er gået i gang med at skyde på os. Lad os bare deploy alt det der. Og så kan vi stille og roligt rykke herop af. Med gruppe 2. Mens gruppe 1 står der og kigger. Så lad os se her, hvad vi skyder på. To grupper attack de kolonne og nogle guard hos os. Så lad os bare få rykket vores linje. Godt og vel herover af. For det er den vej, han kommer. Og lad os få taget alt det her artilleri, der er her. Skudt derpå. Der bliver der allerede skudt efter os. Vi skal storme dem der, hvis vi skal noget. Der var der nogle fucking Voltigeurs. Og herover skal vi angribe det der. Og så kan vi lige gøre sådan her. Hov, det var ikke den knap. Det var den der knap. Så kan de her to regimenter fokusere på den der. De her tre regimenter fokusere på den der. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Det burde også være forholdsvis hurtigt, det her. Lad os bare fokusere med alle vores kanoner der i hvert fald. Sådan der. Så vi
sådan der. Bedre til, at han går forbi os. Så lad os lige gøre sådan, så han ikke kan komme forbi os. Ind i position, de her. Sådan. Kom så. Attack the guard, the colon. Og hvis vi skal gøre det endnu hurtigere her, så kan vi så godt gøre sådan her. De stikker allerede af. Der døde hans general. Og voltigiersene her er vendt tilbage, så lad os bare tage de der to der. Jeg kan angribe den der. Lav en square der. Sådan. Det var godt nok. Decisive victory der i hvert fald. Og så gør vi lige sådan her. For en sikkerheds skyld. Fordi jeg har netop lige optaget en episode, hvor jeg gjorde det her. Og efter jeg havde gjort det, ja, så crashede spillet, så vi er nået dertil nu, hvor jeg tror, at save-filen den er blevet så stor, at spillet desværre ikke fatter, at det skal holde op med at crashe. Men en ganske udmærket sejr. Vi fik flyttet rundt på nogle artillerikanoner herover for at gøre klar til den kamp, vi skal til at lave her nu. Så lad os bare rykke ind her og smadre den her armé, der står her på broen. Og som I kan se, så ved jeg også, hvad der er i den her, for den har jeg også kæmpet, og spillet crashede bagefter. En helvedes masse artilleri. Meget, meget højt level artilleri. Og så er der altså bare grenadier over hele linjen. Velletier grenadiers, Dutch grenadiers, grenadiers of the line, French middle grenadiers. Det her er også en form for grenadier. Og så er der young guards, som også er en form for guards eller grenadier. Vi har egentlig også en masse grenadier i vores regiment, eller i vores armé, jeg bliver ved med at kalde det regiment. Men jeg mener godt, at vi kan tage den her. Okay, så jeg kan se, at det vi kæmper med her, det er altså en battle på om byen, der ligger, Dresden, der ligger her ved vandet. Og det han har gjort jo allerede nu, det er, at han har deployet alle sine kanoner. Det er så fint, det skal han have lov til. Jeg lagde mærke til dog, at vores allerbedste position, vi kan få i det spil her, den er lige her. På toppen af bakken, ved siden af Dresden. Så alt vores artilleri, det skal altså herover. Alle vores infanterister, de skal også herover. Så vi sætter alle vores mænd herhen. Og vi laver en kæmpe linje. Der gruppe 1 og generalen. Det vi så gør nu selvfølgelig, det er, at vi tager alle vores kanoner. Og så sætter vi dem her på toppen. Fordi det her, det er den ultimative linje. Gruppe der er. Der. Den gruppe, den skal lige rettes ud. Godt. Så tager vi alle vores infanterister, og dem sætter vi selvfølgelig herhen, så han kan skyde lidt på det imens.
Og så tager vi selvfølgelig vores general. Ham sætter vi lige her. Bag den her mur her. Så spoler vi. Og lad os se, hvad han har gang i. Han har limpet alle sine kanoner op. Og nu er han i gang med at limpe dem alle sammen ned igen. Nu kan han se os, og han kan skyde på os. Så det skal han have lov til. Hvis vi stiller os herhen. Ja, han er allerede begyndt at skyde på os. Så det vi måske skal gøre, det er, at vi skal sætte vores mænd her, så kun nogle af dem kan blive ramt. Lad os se, han har ikke noget på den venstre flanke, ser det ud til. Og hvis han har, ja, så... Det kunne godt være, at vi lige skal holde et enkelt regiment her i reserven. I tilfælde af et eller andet herovre. Men lad os bare stille vores mænd sådan cirkus her. Selvom han bomber os i stykker, så kan vi altså også nu svare tilbage ved at gøre sådan her. Vi er rækkevidde, fordi vi står op på den bakketop. Vi har faktisk rigtig, rigtig lang rækkevidde. Men det vi skal gøre, det er, at vi skal fokusere med alle vores kanoner på hans højeste level artillerikapis, og den er der. Faktisk så synes jeg, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan lokke hans heste frem. Så det vi gør, at vi skyder på alle hans hesteregimenter her, for at se, om han reagerer. Det lader det til, at han gør. Så det vi skal, det er faktisk, at vi skal have rykket vores infanteristlinje herop til den flanke der. Heldigt for os, så er han ikke så klog, så han, nogle af hans batterier, de står altså og skyder lige ind i mur, i bakketoppen her, så det er jo fantastisk. Men der er så også mange af hans artillerikanoner, der står og skyder på alle vores infanterister, som I kan se på alt det røg, der er bag os. Lige nu, der skal vi bare have alle vores mænd i position, og når vi har det, ja, så kan vi skyde på ham, i det han stormer frem her, og det gør han nu. Og vores infanterister er gået i gang med at skyde ham ned. Stikker de heste af i hvert fald, så kan vi fokusere igen. Der. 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 Og der. Han prøver igen at komme frem her. Men vi har altså alle vores mænd klar til at skyde på ham. Der stikker de af. Peanut-bomber fortsætter med at skyde der. Kommer han med et regiment mere. Lad os bare fortsætte med at trigger ham til at angribe os med at skyde på ham der. Vores Tobias er ved med at skyde på dem. Musketeers. Der steg vores grenadier i hvert fald level. Det er altid dejligt. Så tager vi Peanuts bomber igen, fokuserer på det nye regiment, der kommer imod os. De kommer her. Det lader til, at de er lidt mere aggressive end de tidligere. Og de når lige at stikke af, det vi sætter square. Men vi nåede det. Slask, der røg i hvert fald en masse heste der. Og så er spørgsmålet, hvad gør han nu? Det vi nok burde gøre, det er, at vi burde nok tage vores to peanuts bomber. Mount dem op.
og rykke dem ned på frontlinjen, så vi kan lokke ham endnu mere. Men vi fortsætter altså med at skyde her på hans artilleri. Vi håber om, at vi kan få smadret det, og det kan I se. Det gør vi stille og roligt. Men vi skal altså have det her hernede. Okay, så kan vi tage de mænd her, der står der. Og de står ganske fint nu, vores infanterister, og holder linjen. Lad os bare spole lidt i det her. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Og han mener allerede, at vi har vundet. Det kan jeg så ikke helt være uenig med ham i. Nu kan jeg så dog se, at han skyder efter vores kanoner her. Og det er noget lort. Og vi skal have svaret igen. Så vi er nødt til at rykke frem her. Og se, om vi kan lokke ham over vandet. Han skyder nemlig efter vores bomber nu. Han fik en af Peanuts bomber lige der. Vi kan få lukket ham frem. Vi skal i hvert fald gå efter den der, hvis vi kan. Med begge Peanuts bomber. Over linjen, jamen så har jeg den perfekte måde at slå mig ihjel på, fordi der er kun en vej over, og det er altså det der lille stykke der, så det vi gør, det er, at vi stiller alle de mænd her op i to slags formationer her. Faktisk kunne vi godt bruge en lidt større midte, så det gør vi sådan der, og så tager vi de tre regimenter her. Stiller sådan her, løber i stilling. Fordi han skal over det stykke vand her, og det skal vi bare have sørget for at have dæmmet ind så meget som muligt, så han ikke rigtig kan komme over. Sådan. Så har vi dæmmet det ind i hvert fald. Så begynder vores mænd stille og roligt at skyde, når de kommer i position. Vi kan se her, så stormer de ind, så lad os bare få sat dem der til at skyde der. Og alt kanoner. Skyde der nu. Fordi det her, det er en clusterfuck for ham. Han kommer løvende her. Og ja, der er frame drops, skal jeg se. På grund af... Og I kan bare se her, hvordan de myrder franskmændene, fordi de stormer over vandet her. Fuldstændig. De bliver totalt beskudt. De har ingen chance her. De prøver at storme os med deres foot guards. Det lykkes ikke. Massive rout for franskmændene af, mens vi lader igen for en volley mere. Her kommer hans grenadiers op til linjen, og så de young guards, de sidste regimenter, der er tilbage, mens vi bomber her på fuldspader og sørger for, at vi slår så meget af det ihjel som overhovedet muligt. Vi er altså totalt skudt i smadret her. Young Guardsne står stadig. Foot Guardsne. Young Guards. Der stikker de også af. Noget af det vender tilbage. Fusiliers. Fusiliers. Middle Guards. Men det lader altså til, at de fleste af hans grenadere, de har altså fået nok.
Og her kommer der flere volleys fra de danske soldater ind mod franskmændene. Og de bliver altså totalt skudt i stykker her. En kæmpe massakre. Mens det så bliver vores tur til nu og skal over på den anden side. Og jeg tænker, at det er et job for vores det danske grenadierkorps, som bliver sat til hver gruppe 3. Og de skal altså herover. Kanister på os. Det er 600 ud. Så lad os bare rykke fremad. Det danske grenadierkorps her, der stormer frem i hvert fald. Let's go boys. Vis dem bajonetten. Mens vi fortsætter med at skyde det op. Stop Pinas bomber for at slå vores egen mænd ihjel. Du må gerne forme en squally der mod generalen. De stormer bare videre den der vej. Vi skal slå dem der ihjel. De stormer videre den der vej. Slagter man franskmændene på den helt rigtige måde. Hvad du skyder efter? End battle, heroic victory. Indeed, sir. Indeed, it was a very heroic victory. 300 mand mistede vi. 1342 på den anden side. Så kan du lære det, franskmænd. Og så får vi lige en dejlig lydbog her. Lad os lige stikke af og stikke tilbage igen. Det vi jo nok kunne gøre nu, det var nok, at vi kunne gå over og nakke nogle flere. Men jeg er nødt til at gøre sådan her nu, fordi at vi er nødt til at lige at savescomme. I tilfælde af, at spillet crasher igen. Fordi den her kamp, den havde jeg allerede kæmpet en gang. Men det lykkedes os jo så at kæmpe den anden gang med endnu bedre resultater. Så det er altid noget. Heroppe, der har vi altså nogle røvhuller, der vælger at provokerer os en lille smule, så jeg tænker, vi gør sådan der. Og så er vi jo nok nødt til at lige tage den her hurtigt, så I lige får en ekstra kamp. Og der var crashet, så der er et eller andet galt med vores savefile nu. Den er helt fucked, og vi kan ikke redde den. Så lad os håbe på, at det ikke sker igen. Det lykkedes os, og og klare den, så save-filen ikke er corrupt. Heldigvis lykkedes det bare med en genstart. Men det kan altså ske, at længere hen i vores kampagne her, at vores save-file bliver så korrupt, at vi ikke kan fortsætte med spillet. Det er sket før, når jeg har spillet Napoleon, at når save-filen bliver for stor, og spillet bliver for langt, så kan spillet altså ikke slås med mængden af hukommelser, der skal bruges. Og sådan er det jo, når man sidder og spiller et spil, der mere eller mindre snart er 10 år gammelt. Så kan man altså ikke forvente for meget af det, desværre. Det vi nu skal, det er, at vi skal selvfølgelig frem og banke det, der venter på os. Så vi skal bare fremad her. Op og slagte det, der er herop. Og det vi selvfølgelig kan gøre, vi kan jo prøve at provokere ham en lille smule. Se hvad de her sharpshooters her, de kan.
hvordan ser de så ud? Ja, de er grønne. Og det er de jo så for, at de skulle forholdsvis være kamufleret. Dengang havde man jo ikke camouflage på samme måde. Kan man jo godt se, når man kommer ridende i rød og hvid og blå. Men ja. Vi spoler lidt for lige den her kamp med her på det sidste. Og jeg kan se, der kommer reinforcements hernede fra et eller andet sted. Men lad os få vores jægers op, som har en sindssygt lang rækkevidde. Ikke jægers, vores sharpshooters her. Og lad os bare få provokeret dem lidt til at komme tættere på os. Kan vi stå her og snipe dem? Har vi ikke rækkevidden på et minut? Har vi ikke. Det har vi så der. Der begynder vi at skyde på dem. De står bare stille og tager imod angrebet. Så jeg tænker, at det vi skal gøre, inden at hans reinforcements de kommer, det er, at vi tager de her to grupper, løber derover, tager de her to grupper og løber herover. Fordi hans reinforcements de er på vej. Og det er dem, han venter på. Jeg må sige, at de skyder hurtigt, de her sharpshooters her. Bare det er ind der. Stille ind der. Dem her herovre. Og stille sig her. Når han at vende sig. Det er ikke sikkert, han når den. Så! Så! Our general is under attack. En masse soldater. Lad os bare få jægersen herop til at beskytte vores heste. Her slagter vi dem altså så. De er så smart begyndt at skyde på vores heste. Men forhåbentlig så kan vi gøre noget ved det. Hvad gør vi her? Det er Vestralia-regimentet, vi er i gang med at smadre. Og det stikker af der. Hvad kommer han med der? Der kommer han med nogle grenadéer. Vi skal ud af den her skydelige, det her. Så lad os komme herover. Og Shakers skal trække lidt nu på, at de fokuserer på dem. Det er det, de gør. Jeg ved ikke helt, hvad vores jægers har gang i. Men de bliver i hvert fald beskudt lige nu. Kunne I godt tænke jer at forme op, så kunne det være rigtig hyggeligt, sådan, så I faktisk kan skyde på dem. Og jeg bliver med at kalde dem jægers, det er sharpshooters. Og lige nu der er de nogle fucking retards og bliver skudt i stykker. Lad os gøre noget ved dem her. En i den formation der. Vi bliver ved med at løbe frem og tilbage hen over den der fucking mur der. Kom så, I fucking tarts. Skyd. Her der smadrer vi hans grenadier. Er I gået i gang med at skyde nu? Det var godt. Det er nok de der voltigears, der står her. Jeg kan se, de har placeret stakes der, så der skal vi ikke hen. Mens vi bekæmper Grenadiers of the Line her. Jægers tænker på at løbe i hvert fald. Det kan godt være, at hans voltigears er bedre end vores. Det ser sådan ud. Men de stod jo også og dummede sig i starten, sharpshootersne. Sink decisively, så kan vi tage to af de her grupper og løbe herover. Mens de to andre grupper fortsat angriber dem der. Det var altså noget, vores heste ikke helt forstod, men det er fordi, de er i den der fucking formation der. Vi skal altså herover. Lad os bare spole lidt i det nu, for nu er der kun dem her tilbage. Vi skal bare udenom de stakes der. Men AI'en ved, at han har placeret dem der. Lad os se, om vi kan narre ham her. Og det kunne vi.
tid, før vi får slagtet det her. Det gjorde vi der. Glorious victory, sir! It's soon to be yours! Vi continuer lige det her, mens jeg lige rider det sidste af de her Voltigears ned. Hvad er der tilbage her? 2-3 stykker. Det må være godt nok. Lad os holde her. 37 losses. Det kan vi altså godt leve med lige nu. Og han stikker stadig af. Hvor er det provokerende. Og vi er nødt til at gøre sådan her igen, fordi at... jeg stoler ikke på spillet på det her tidspunkt. Det bliver en auto-resolve. Slask. Og så tilbage ind i Berlin. Vi er altså i gang med at rekruttere mænd der også. Sådan. Det må blive dagens episode til jer. Jeg håber, I nød det. Vi har fået smadret franskmændene endnu mere, men han kan nok nå at bygge de to armies op på samme tidspunkt, som vi kan slå dem ihjel. Vi har nu tre armier stående til højre for os, på vej et eller andet sted herover mod west, mod øst Europa. Og jeg synes, at vi skal stille vores soldater på denne her side af vandet, så hvis han vælger at angribe igen den vej, ja, så er vi klar. Så er vi klar. Så tak fordi I så med. Husk at like videoen. Husk at subscribe. Til vi ses igen. Hej hej!